Der er åbent hus hernede. Se lige, hvilke gode uddannelsessteder vi har her i Kolding. På SDU Syd. Det er naturlige naturomgivelser. Og så har vi vores bankparke hernede. Både Nordea og Danske Bank. Og så er der en ejendomsmægler herovre også overfor. Og så er der gode parkeringsmuligheder også. Så hvis du har bil, så kan du også parkere her.